tror jeg nok. Velkommen, fru minister, her i det nye studie her på Thy Uddannelsescenter. Vi er særlig glade for, at du havde tid til at komme her i dag. Men jeg tror egentlig, at jeg går lige på hårdt og så starte med spørgsmålene. Så vi kunne egentlig godt tænke os at høre lidt om, hvad fru ministeren synes, der skal ske på skoleområdet i den kommende periode. Jamen, jeg synes, at folkeskolen trænger til at få lidt ro. Jeg synes, at lærerne de trænger til at få ro om deres arbejde. Der skal jo også ske noget inden for, altså ro, det er jo ikke et spørgsmål om, at man går i stå, men det er også det er, at man får ro til den udvikling, man vil. Ja. Der tænker jeg jo lidt, at der skal man jo lige sørge for at lytte til lærerne, og man skal sørge for at lytte til de forskere og de mennesker, der sidder og finder ud af, hvad der nu er godt for den danske folkeskole. Ja. Det har den nuværende regering jo ikke været god til. Da regeringen kom til i 2001, der var det første statsministeren lancerede dengang jo, at han ikke ville lytte på smagsdommer. Undskyld, jeg afbryder fru ministeren, men har fru ministeren også overvejet, om der bør tilføjes yderligere ressourcer til folkeskolen? Helt sikkert skal der tilføres ressourcer. Altså efter min mening, så bliver der brugt ressourcer på ting, som unødvendige ting. For eksempel sådan noget som alle de test, man tager i skolen. Jeg tror ikke på, at vi får en bedre folkeskole. Jeg tror ikke på, at børnene bliver bedre til at læse, for eksempel, ved at man tager alle de der test. Men har fru ministeren så et forslag til, hvad ressourcerne skulle bruges til? Vi skal bruge ressourcer til at efteruddanne lærerne, og vi skal bruge ressourcerne til IT. Vi skal bruge ressourcerne til at give den undervisning, som børnene de har krav på. De har rent faktisk krav på at få minimum vejledende timetal. Jeg siger tak til fru ministeren for de fine svar her i spørgeprogrammet. Tak for i dag.